Lavet et slogan. Gud, hvor du er så barnlig. Forstår I ikke, vi løber, fordi vi har en plan? Hvor er mit hoved? Rolig nu, Blom! Ja, du ved ikke, om det er ham, der har gjort det, vel? Selvfølgelig har han da gjort det. Altså, Kalle, hvor er du tæskemandig. Sig noget rigtig frækt. Prut. Du vil være supporter. Tag så skriv. Hvem er det måske, der er bøllerne her i byen, var? Er det måske Bøllebob? Kom, så skal vi afsted. Kom så. Ja, kom piger. Afsted. Kom. Drik ud. Kom så. Kom. Ja, kom. Det er godt. Hej, Sally. Vi må finde en anden legekammerat i dag. Gider ikke jeres barnepjat. Hun er godt nok træls. Tada! Nå, der er du. Det var godt. Hvor skal jeg stå? Ja, hvor skal du... Hvis du nu stiller dig... Hvis du... Ja, her. Ja, sådan der. Og så hiver du i den der, Sally. Nej, først når jeg siger, og med disse ord vil jeg nu afsløre kunstværket. Ja. Er du med? Ja. Nå, det er jo godt. Kommer jeg i avisen, ikke? Jo, det vil jeg da stærkt. Hvor er Iversen? Det var da... Har du set Iversen? Jeg har heller ikke set Iversen. Hvad? Jamen, det var da mærkværdigt. Men klokken er jo mange. Vi kan altså ikke gennemføre uden Iversen. Hallo! Så nu var det ikke så længe, men desværre så er pressen blevet lidt forsinket, så I må lige have lidt mere tålmodighed, ikke? Kom. Bliver du blød som en klud. Hvis en mors lille dængsel står i vejen for os, så er det sket. Vi tværer ham ud. Har du briller eller fregner, eller læfter du lidt, så stik af, for ellers står du for skud. Og så får du en på cyklen som en hilsen fra os. Sidder for sig selv og føler sig så underlig alene. For når dagen så er gået, og når tv er forbi, så savner man en ven at tale med. Han er bange, han er svag, han skal have det glade lag. Først
og drømmer om en ganske anden verden, fyldt med kærlighed og varme og en masse søde ord. Så savner man en fyr at holde af. Hun er bange, hun er svag, hun skal have